Jo, jeg elsker lyrik, og jeg elsker sang og musik, og jeg har en umættelig appetit på alt det, der viser sig uden filter, uden behov for at fortælle, at det er den måde, det gøres på. Forstå ret ind, kom nu i sving, ja, helt klart, men hvem henter min datter klokken 4:15, når hun er træt? Det er der ikke nogen, der gør, fordi så bryder man kodexet. Chancen for at komme først, når forfremmelsen den uddeles, og vi modtager jo med kysshånd, hvad der nu gives. Så kan du gå glad bad med en viden om banken af dit røv. Alt hvad du har på at tøj, for at sætte det malerisk op for dig. Fri som fuglen, men med tanken godt plantet, og hvis ikke du leverer, ikke, så tager de vilde skifte af biler. Og kan du ikke give slip på det, der former dit, så tager det din forstand. Og derfra der kommer kun de få tilbage igen.